Jeg hedder Dan, og jeg er produktionsleder og driftsleder her på Dragsbæk. Dragsbæk laver margarine og blandingsprodukter til industri og detail. Vi håndterer 250 paller sådan cirka i døgnet. Der må man hen og tage en palle ad gangen med håndkraft og lægge ned på gulvet og skubbe derhen, hvor man nu skulle bruge den. For at optimere pladsen på lageret og så videre, så stabler man jo pallerne så højt som muligt. Og det betød, at man fik en stak paller ind med 13-15 paller på. Og man kunne jo ikke nå den øverste med håndkraft, så der var man nødt til at skille det med en druk først, og så fylder det endnu mere på gulvet, inden man kommer i gang, og det var en ekstra håndtering hver gang. Det gav jo en masse tunge løft, dårlige arbejdsstillinger, og det har palomaterne fjernet 100%. Og som sidegevinst er der jo blevet mindre støj, da vi ikke kommer til at vælte nogen og kaste med nogle paller, og der er mindre snavs i produktionen, da man ikke risikerer at lave træsplinter, og du får ingen mindre risiko for arbejdsskader osv. Førhen var vi jo nødt til at feje sådan ret ofte i løbet af flere gange i løbet af en vagt, netop fordi der måske var træsplinter på gulvet, og kunne sørge for at få det samlet op hele tiden. Så det er en stor hjælp, at vi har fået det minimeret. Vores personale har fået meget bedre arbejdsvilkår, efter vi har fået palomaterne ind. Den investering, der nu er i bedre arbejdsmiljø til personalet, får man jo altid tilbage senere hen. Det er ikke sikkert, at du kan se det direkte, men der er ingen tvivl om, at hvis personalet har nogle gode forhold med de her opgaver, de får, så bliver de også gladere i længden ved at være her. Det er meget sandsynligt, at vi skal have en mere på et tidspunkt.